Nu skal I se, børn. Grunden til, at jeg skal have den her med på sommerferie. For det første har jeg gjort mig mega meget umage med den. Jeg skrev jo den her for et par år siden, og den har du måske læst. Hvis ikke, så kunne du starte der. Men det kan også være, at du har set Ternen Ninja-filmen, så har du fortsættelsen her. Grunden til, at den er god at læse om sommeren, det er, fordi der er sommer i den. Der er sololie i luften, der er lystand mellem tæerne, der er lidt kærlighed, der er spænding, der er mystik. Og den har samme form som en iPad, så du behøver ikke at se utrendy ud i flyveren. Du kan bare sidde og gøre sådan her, mens du læser, så ligner det, at du er med på noderne. Der er illustrationer, der er intens spænding. Det er en god kampagne, en god følgesvend, godt at have i rygsækken, når de voksne bliver for kedelige, eller brormand bliver irriterende. Så ja, whatever. Og så, så dykker du ind. Den vil være god for dig, hvis du er i Thailand. Elefanter har alle set. Så er det bedre med bog. Og hvis du bare skal en campingtur til Thisted, så er det jo bare at flygte dybt ind i den her. Så god fornøjelse med det. God sommer.